Hej og velkommen til kanalen Hvorfor skal vi læse den bog, hvor du kan gå ind og se videoer, som skal hjælpe dig med at vælge hvilken bog fra CFU's udlånssamling I kunne tænke jer at låne og læse på klassen. Hvis din lærer har valgt en bog, så kan du gå ind og se nogle af videoerne og bruge dem til at få en lidt større fornemmelse af, hvad det er for en bog, I skal i gang med at læse. På den måde så hører du, hvad andre elever mener om bogen, og det skulle meget gerne være med til at kvalificere dit valg af bog, eller give dig en større lyst eller motivation til at læse en bog. Når I har læst og arbejdet med en bog, så må du meget gerne lave en lille video, hvor du fortæller et eller andet, hvad du synes om bogen. Det kan være din mening omkring bogen, det kan være nogle følelser, bogen vækker hos dig, det kan også være, at den sætter dig i en særlig stemning. Bare du udtrykker en eller anden form for mening omkring bogen, som andre elever kan bruge til at træffe et valg. Videoen behøves ikke at være lang, den må godt være kort, og den må også godt være lidt håndholdt og hurtigt lavet. Bare den udtrykker noget omkring bogen. Du behøver heller ikke selv optræde på videoen. Du må altså gerne bruge billeder fra bogen eller bogens forside og lægge ind som inspiration sammen med noget indtalt lyd eller noget tekst, der fortæller om bogen. Jeg håber at modtage en hel masse videoer, og forbeholder mig selvfølgelig ret til at redigere i dem, hvis der er et eller andet, hvor I ikke bruger et særligt pænt sprog, eller på andre måder gør noget, som vi ikke kan lægge op på kanalen. Men ellers så vil videoen komme op og ligge her og bruges af andre elever, som skal i gang med at læse et værk.